Åh, oh, hej folkens! Satisfactory! Når jeg siger det, så tænker I sikkert, uff, det spillede Robin engang. Og det var rigtig, rigtig nice, da han spillede det. Og det er sådan et rigtig dejligt factory-spil, hvor man rigtig kan bygge en masse seje fabrikker, og man skal samle en masse ting og noget. Det er fucking cool. Og der har der rigtig mange af der spurgt om, Robin, hvornår spiller du Satisfactory igen? Og ved du hvad? Jeg har faktisk haft meget lyst til at prøve det igen. Rigtig, rigtig meget lyst til det. Men det der så har været, det er, at jeg har ventet rigtig meget på nye opdateringer. Fordi jeg spillede update 2 rigtig meget, og jeg nåede aldrig rigtig at spille update 3. Så nu har vi jo fået update 5, og med update 5 har der jo kommet en masse nye ting. Men endnu vigtigst er der kommet dedicated server. Så jeg tænker nok, okay, hvad er det her for noget spaghetti-rod, vi har herovre? Og hvad fanden er det derovre? Det derovre? Åh, oh, hold da kæft, man kan også se, at min framerate den tanker. Ja. Satisfactory er ikke det nemmeste spil at optage, hvis du ikke har et capture card, fordi det tanker ens, OBS er ikke så glad for det. Men det derovre, det er noget Promic er i gang med. Så det der, det er noget Promic har bygget, og det der ser totalt vildt ud. Det ser sygt fedt ud. Det glæder mig til at se, hvordan det er. Og så har vi altså også Gex herinde på serveren her, så vi sidder bare, mig, Gex og Promix sidder herinde og spiller. Og vi har før spillet Satisfactory sammen tilbage i update 2, og vi har alle tre ventet på, at der endelig skulle komme en update med, der fixede togene, og så især også dedicated servers, og begge dele kom lige på en gang, altså det kunne ikke blive bedre. Så det betyder, at vi har været i fuld gang med at unlocke ting, og ja, det kunne se, det her det er meget mit arbejde. Det er ikke fordi, jeg er så stolt af det, men hey. Så vi kan se, jeg har bare stillet, altså jeg har brute forced. Jeg har decideret bare bygget fabrikker, der bygger alt lige nu. Altså alle ting, der er der, er automatiseret lige nu på en eller anden måde. Men der er så ikke rigtig, du ved, det er ikke fordi, der er noget af det her, der er særlig pænt. Så man kan se, altså det går så langt hen, så der er automatisering herovre i, herovre i. Der bliver der lavet computer, og der bliver lavet heavy modeler frames. Så altså, vi har lidt af hvert. Og grunden til, at jeg så også sidder rigtig meget og laver det her med brute force, det er fordi, at noget af det, vi har ventet på at unlocke, for ligesom fordi, en ting der er, som vi er rigtig nedenover i dengang vi spillede det sidst, det var, at togene ikke fungerede ordentligt. Dengang der var der sådan, så den ene person skulle have spillet åbent, så kunne de andre connecte. Og det var kun den person, der havde spillet åbent, der faktisk kunne justere tog og kunne køre i dem og sådan noget. Det var pistræls. Hold da, jeg kan lige se noget lag her. Det er dejligt, ikke? Men det var lidt en ulempe, og det jeg har gået og arbejdet på, det er faktisk at få unlocket tog til os. Lille noob, der sidder der. Nej, det er nok Promic, der sidder der. Det er unlocket tog, det er noget, det har arbejdet rigtig meget på. Jeg er faktisk færdig. Det tror jeg, at de bliver rigtig, rigtig glade for, når de vågner i morgen og finder ud af, at hey, hvad fanden? Vi har tog nu! Og det har vi fandme. Vi har tog nu. Så nu har vi faktisk togstationer. Det vil jeg dog ikke begynde på. Jeg vil sige, tog, dem tror jeg faktisk, jeg vil lade Hvorfor skal det absolut være nat, når jeg sidder op til her? Jeg vil ikke begynde på togen lige nu. Det vil jeg lade Gex fordi han er, det er ham, han har masser af idéer om, hvordan det togstes netværk skal se ud. Så jeg synes næsten, det vil være synd, hvis jeg begynder at sidde og pille ved det. Jeg har jo lavet det her bondspaghetti her. Men jeg har så også lavet lidt, som der også er blevet lidt flottere end det. Blandt andet, hvis vi går den her vej her op. Går ind her, så bare lige. Hvis vi går op herop, så kommer vi op til vores kulkraftværk. Det er faktisk blevet decent kulkraftværket deroppe. Men der har jeg også et stålfabrik. Og den er faktisk blevet meget fed. Det er faktisk noget af det første, jeg har lavet, hvor jeg rent faktisk har prøvet at lave lidt design. Jeg kan faktisk godt lide det design, Promic har lavet derovre. Det er faktisk ikke en, det kunne være, at jeg skulle prøve at kopiere lidt af det. Fordi du kan se, hvis vi flyver herhen af, så herovre af, der har vi min fabrik, som der laver stålbar, og som der så bagefter laver stålprodukter. Så du kan se, så vi har den der bygning der, og der er der så det hele på. Skal lige op her. Sådan der. Så herovre, det er det her, det er fabrikken, som der producerer
stålinkets. Og ja, der er ikke lys nedenunder. Det er faktisk lidt dumt, jeg ikke har lys nede herunder, fordi der er jo ikke, der, man kan jo ikke se en fucking skid. Det er jo, at jeg har ikke en skid quickwire, fordi heroppe, der har jeg lagt lidt lys. Det er faktisk ikke engang, fordi det hjælper særlig meget. Det er lige det der med lyset, der lige finder ud af med det. Især fordi I kan jo ikke se en fucking brik. Kan det hjælpe, hvis jeg gør sådan her? Nej, det hjælper overhovedet ikke. Nå. Ja, se, det er jo dejligt med sådan et spil her som det her, hvor der er sådan, du ved, generelt bare lys ting. Kan jeg sætte gammaen op? Okay, det hjælper lidt at sætte gammaen op. Det crusher så bare alle farverne, men det... Så kan jeg se noget. Basically lige her nede under, der er der designet til, at der kan gå et helt bånd i Mark 5 ind. Og det bliver så bagefter, her nede under, bliver det smeltet om til jernbar. Og, what the fuck, man? Nå, det er den der, det buggede af en eller anden grund, det her. Jeg forstår ikke rigtigt. Jeg opgraderede alle båndene lige før, fordi jeg havde unlocket de bedre bånd. Men af en eller anden grund, så har det bare buggede det hele. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad der er sket der. Det er sådan en af de der lidt sjove ting, når der er, når det er server, man sidder og spiller på. Og se, det er ligesom, jeg ikke, der ikke er noget, men der er noget. Det er mærkeligt, jeg ved ikke hvorfor. Det gør det ikke så meget. Så hernede under, der bliver der produceret jernbar. Og så når man går ovenpå, så heroppe, der bliver der produceret stålbar. Og det gør der simpelthen ved at ved at bruge en anden recept, som man kan finde, der gør, at du kombinerer jerningets og kul. Og på den måde, så får man det meget, meget hurtigere. Og her bliver der også selvfølgelig bare produceret et shitload af bar. Og det er jo igen to fyldte bånd, hvis nærmest der bliver produceret. Se, der er det sådan en underlig bug, den her, ikke? Det er også noget server noget, ikke? Altså, så kører den bare ikke, så står den bare stille. Så man skal lige holde øje, fordi nogle gange, så er det som om, de ikke rigtig er forbundet. De er forbundet, det er nice. Så jeg heroppe i den her del her, den sørger egentlig bare for at lave stålbar, og der har jeg prøvet at lave lidt flot og lavet sådan falske, hvad hedder det nu, skorstene og sådan noget der. Og så kører det så bagefter herover, hvor der er sådan en mellembro, og i mellembroen, der er der et lager af stål, sådan så der er en buffer. Og den buffer ryger så bagefter herhen på etage 2, hvor der bliver produceret steel beams. Og dem har jeg da ikke fået opgraderet endnu, dem herovre. Det skal vi da have gjort til det næste niveau, fordi nu har vi jo trods alt nogle bedre bånd. Men heroppe ovenpå bliver der produceret steel beams, og det er igen designet til at kunne tage ét helt bånd. Altså bare fyldt ud. Og det var generelt det, sådan der ligesom er ideen også lidt at få. Bare sørge for at få udnyttet pladsen og lave en fabrik, hvor den egentlig kan tage de meste af de ting, man har brug for, ikke? Så det er ligesom det, jeg har fået lavet for at gøre, som jeg har gjort lidt pænere, altså lidt mere sådan organiseret og faktisk udregnet, sådan så at der er basically lige præcis kapaciteten til båndene. Så det fungerer rigtig, rigtig godt, og det er så den... Der skal så bagefter nogle tog på det her jo, sådan så man så bagefter kan hente ressourcerne herover. Okay, sådan der. Nice. Så skal vi lige have opgraderet nogle flere af dem her. De må også godt lige blive opgraderet, det her bånd her, der kører fra den der af. Og så har vi også lidt den her. Det var slet ikke meningen, at jeg skulle begynde at opgradere ting. Det var meningen bare at vise, hvad vi havde lavet indtil videre. Vi har tilgivet, altså... Og ja, selvfølgelig, det er ikke super mange ting, vi har, hvor man sidder og tænker, wow, hvor er de seje, Robin. Men det kommer. Rom blev ikke bygget på en dag. Hernede under, der bliver der produceret stålrør. Og det er jo lidt det samme, men det er jo så fordi, at stålrørene, det er jo den anden del, man meget typisk bruger af stål. Så den her fabrik laver som sagt bare et shitload af stål og bar. Og den her nede, der er der lidt flere. Fordi at stålrør skal bliver lavet lidt langsommere i forhold til de andre. Så der er der brug for lidt flere af dem her. For at fylde sådan et, tage sådan et bånd fuldt ud. Så
Jeg kan godt lide det, jeg skal vise alt muligt. Det var faktisk, jeg havde faktisk en anden idé også, at jeg ville nå at bygge noget lige i den her video her, men det kan så godt være, at jeg er allerede i gang med at ødelægge det for mig selv, at jeg ikke kan nå det. Og der. Fordi en ting, jeg også tænkte på at få, lavet lidt sejt og lidt pænt, det er, at vi har jo concrete. Og se her, der mangler noget her. Hvad fuck sker der for det? Det mangler, men det er ligesom, det er der. Skal se, hvis jeg prøver at sætte noget, så er der noget. Det kan være, det er sådan en ting, hvor man lige skal crash server den omgang for at få det til at virke. Se her også. Hvad fuck sker der for det her? Så der er bare nogle bånd, der bare ikke er der. Like, okay, jeg forstår ikke rigtig. Se, der er også i gang med at bygge et bånd. Hvad fuck sker der, mand? Hallo? Kan jeg få den til at stoppe med at prøve at bygge noget? Ja, tak. Den kan ikke engang bygge det der. Nu stopper det. Nice. Så er der ikke nok en helt stor grund til at prøve at lave om på det her lige nu. Anyway, der bliver lavet stålrør det der, og det er ligesom det, som der sker i den her fabrik. Og så skal der så herover i på, der skal der sættes en nogle tog op. Nu er det jo rent faktisk unlocked. Så heroppe, der har vi et kulkraftværk. Vi har faktisk to kulkraftværker. Vi har et som Proming. Okay, det er sådan lidt, nu må jeg sige, det er lidt grimt det der. Men det er nok også, fordi problemet var lidt, at vi begyndte at løbe tør. Og se igen, sådan en bug der, hvor det ligner, som der ikke er noget. Weird. Der er egentlig bare besat en masse kulkraftværker op her. Det ser da ikke for godt ud. Der er der noget, der mangler kul der. Der kører slet ikke kul på det bånd der. Det lyder ikke godt. Der er nogle kulkraftværker, der ikke får ressourcer. Den er slet ikke sat til den der. Okay. Det er fordi, at alle de her bånd herover, alle de her kulkraftværker her, de sidder stadig på med de gamle bånd, og så er det derfor, det ikke virker 100% endnu. Den eneste, der faktisk er bygget om til Mark 2, er blevet overclocked, det er den her. Den kan vi lige overclock til fuld op, sådan så den rigtig kan spytte ud og gå fuld agurk og med det. Og så, igen, vi har meget af det, har vi sørget for ikke at lave for meget ud af, før det er, vi får tog, sådan så vi ligesom kan lave det pænt første gang. Vi har en masse gunpowder, der er blevet lavet her. Det er også bare noget, der blev sat op midlertidigt, bare lige for at få lavet det. Kan vi så lave nogle rifle cartridges? Den kan vi godt lige om lidt. Så der er ikke nogen grund til at tage så meget gunpowder med. Der er ikke brug for. Men ved du hvad, jeg synes, vi skal gå tilbage, ikke? Og så synes jeg faktisk, vi skal gå ned, og så skal vi måske ombygge hele det her sted her. Vores, hvad det hedder, concrete-fabrik. Det er sådan en mindre ting, men jeg synes også bare, at det er sådan en af de ting, jeg godt vil prøve at lave lidt pænt og faktisk få lavet færdigt. Jeg kan faktisk godt vide, at det egentlig ikke hurtigere for mig at slide på båndene, end det er faktisk at gå ind i Hypertube. Nej, anyway, jeg går ind i Hypertube, så kan jeg snakke imens. Jeg kan også se, at vi har også sådan lidt prøvet at lave lidt pæne power towers og sådan noget, den står så inde i tingene. Men ja, så jeg har prøvet at gøre noget her, prøvet at gøre lidt pænt, og vi mangler lige at få unlocket sådan noget som glas og sådan noget endnu, fordi vi har ikke rigtig haft fat i quartz. Vi har været i gang et godt stykke tid, men alligevel så er vi stadigvæk, du ved, i startfasen. De har også lavet lidt, altså i den nye update her har de også gjort, at spillet er en lille bitte smule sværere, end jeg husker det. Der er mange sådan, for eksempel sådan noget som at lave fundamenter. Før i tiden var det jo bare to stykker concrete, og så havde du en fundament. Nu skal du bruge fem stykker concrete og to jernbarer. Så det er jo allerede sådan, du ved, bare alene fundamenter er langt dyrere end før. Det er jo allerede en stor forskel, ikke? Altså. Så det er jo spændende nok, altså det er fedt nok, de gør det, de får optimeret tingene, men det er også noget som like, at lave en constructor for eksempel. Det er jo like, lige pludselig en masse kabler og en masse, hvad det hedder, plader, man skal bruge. Og det er meget sværere, end det var dengang. Det er meget, meget sværere, end det var. Men igen, det er godt, de får lavet de ting og får sørget for, at er det som, ja. Hold spillet ved lige, ikke? Altså, det er jo vigtigt, at det bliver holdt ved lige. Det skal jo ikke bare ligge her og dø og bare blive kedeligt. Men ved du hvad, skal vi ikke få lavet en concrete-fabrik, måske? Fordi herover det er det, der er concrete lige nu. Det er jo sådan, at især fordi
det er det Mark 1 bånd. Så lang tid siden er det, vi byggede det her. Det kunne være nice at få det her til, at vi egentlig tager alt vores alt rå concrete. Så vi tager, jeg har ikke nogen frames. Så skal jeg lige hen og hente nogle. Jeg kan lige hente et stykker her der. Jeg har heldigvis jo, jeg har jo sat det hele op sådan, så det var nemt at bare lige have ressourcerne til at bygge med. Fordi jeg synes, det vil være så synd, hvis man skal gå og... det vil være så synd, hvis det er, at man skal gå og bare bygge noget, og så skal lave det helt fra bunden, ikke? Hele tiden. Alt det der med, det generelt, jeg synes bare, det sådan, man ser meget typisk, at folk de ender med at stå og håndcrafte. Og det er sådan helt synd, fordi det tager så lang tid at håndcrafte ting. Og det er så meget hurtigere bare lige at smække lortet ned. Godt, så vi får sat en miner her. Smuks. Så dropper vi det her conveyor belt her. Så spørgsmålet er, hvor vi stiller den her fabrik her. De her bånd her, den beholder jeg stadigvæk. De får lov til at være der. Og jeg tænker faktisk lidt at lave sådan, så altså jeg vil selvfølgelig, ideen er jo, at på sigt, der skal det selvfølgelig være et tog, der kommer med alt det her, med alle ressourcerne, fordi det er generelt det, der er ideen med meget af det, men nu bliver det lige bånd midlertidigt. Og så tænker jeg lidt, at hvis man ser herover af, sådan lige herover af, der er der sådan et ret stort åbent område, lige her, der faktisk kunne være meget fedt til at stille nogle fabrikker op, nogle sådan concrete fabrikker. Og det passer med, at for at fylde et helt bånd op, hvis vi skal tage et helt bånd, så skal vi bruge 17 konstruktorer. Det vil sige, at vi skal gøre plads til 17 konstruktorer herover af. Så jeg tænker, at det faktisk var et fint nok sted at have concrete fabrikken. Så vil du ellers smække nogle foundations ned? Og lad os bare lave det en foundation sådan. Så lad os bare lægge det her, I guess. Og så ser vi bare lige, hvor stort det bliver. Og jeg har også en ting, der er kommet en ny version af. Prøv lige at se der. Det er dejligt. Det er soup. Det er, hvor at man kan bygge flere ting på en gang. Det er jo lige taget ud af alle modsene. Og det er en ting, der virkelig har været nødvendigt. Altså, det er så rart at kunne gøre det der. Jeg håber... Min idé var lidt at sørge for at lave sådan sektioner. Sådan, så der er én sektion, ligesom laver et helt bånd, og så laver den klar, og så laver sådan en lille skråning på toppen og sådan noget, og så stille tre af dem ved siden af hinanden. Det kunne være sejt. Skal vi prøve at se, kan det lade sig gøre at sætte den i en to bred? Det er ikke sikkert, man kan det. Det kan godt være en to bred, det er stretch den. Så hvis vi sætter den her, kan der sætte splitter? Det kan der ikke, så den skal være tre bred. Det kommer ikke udenom det. Okay. Nej, kan den der fjernes? Fordi den der, den står i vejen. Jeg har heldigvis fået lavet nobelisks. Og de er også bugt i den her version. Det er... Prøv at se, hvis du prøver at kaste den. Sådan, vent, hvad? Nu virker de? What? Okay, jeg skulle lige til at vise jer, at de ikke virkede. Da fuck? Altså, lige før ikke, det der skete, når man kastede sådan en nobelisk, det var, den bare satte sig i jorden. Og nu kan jeg godt kaste den. Nå. De der, de er faktisk pisse træls, den der. Ej, hvor er den nederen, at den står lige i vejen. Man kan jo ikke vælte den eller noget. Ja, så kan det jo godt være, at det her, det ikke rigtig kommer til at fungere. Fordi der skal som sagt være 17 constructor. Og en constructor fylder faktisk cirka en. Så det er 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Holy shit, den skal være lang. Ej, hvor det er træls. Hvad er det for noget fucking pis, at de der, de fylder? Jeg kunne også sætte det ud i vandet. Altså, man kan jo sige en ting, det er jo, at det at producere cement er jo faktisk ekstremt vandkrævende. Det er jo faktisk en ting, der kræver enormt meget vand. Eller det ved ikke, om det er produktionen. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger. Det ved det er i hvert fald også, når de bliver lavet. Ja. Men vi kunne sætte det i vandet. Eller skal vi bare have det heroppe eller sådan? Ah, hvor træls. Hvorfor skulle det der absolut stå i vejen? Det der lort der. Hey. Jeg havde faktisk ikke tænkt over, at den ville være så stor.
Det der, det var kun 12 blokke, ikke? Det vil sige, hvis jeg lige laver de sidste der, ikke? 1, 2, 3, 4. Det er så lang en fabrik, det skal være, hvor at vi skal lave concrete. Åh, shit. Og der skal stå 3 af dem ved siden af hinanden. Fuck. Ja, hvor fanden skal jeg få plads til det henne? Der er jo, altså, så bliver jeg nødt til at stille dem højere oppe. Det kan jeg også, altså. Jeg ved bare ikke, om det er nær så pænt, hvis jeg begynder at stille det her meget højt oppe. Jeg kan bedre lide det lidt mere flat. Ellers så skal jeg bygge. Okay, så fuck it, så bygger vi det bare. Du kan se, vi har herover, hvor Promic har bygget sådan en mainfabrik derover. Der er meget flat her. Så bygger vi det herover altså. Så må det være her. Vi skal bare ikke være for tæt på mainfabrikken derover. Det skal jo gerne være sådan, så det ikke, du ved, bliver et problem, at jeg bygger det for tæt på. Du ved jeg godt, det er jo ikke fordi det her det kommer til at være noget, der kommer til at tage så lang tid at lave, så. Okay, så hvis vi sætter den, starter den herover. Ja, shh. Godt. Det der, det skulle gerne være 10 styk. Jeg hader de der. Støg med dig. Sådan der, tak. Så det her, det er. Så det var ikke 17, vi skal bruge. Så jeg skal næsten lave den 20 lang. Holy fuck, den skal være lang. Okay, ved du hvad, vi gør noget andet. Fuck this shit. Prøv at se, vi gør sådan her. Fordi jeg skal ikke så tæt på mainfabrikken derovre, fordi så ender jeg med at fylde lige pludselig. Vi kan også bare lave en lige nu, i første omgang, der laver jeg en enkelt en. Åh, den kunne faktisk godt lige være lidt højere oppe der. Det er lidt ærgerligt, den går ned. Se, det er rigtig godt. Det værste er ikke, da jeg sad og lavede den der stålfabrik, ikke, der kom jeg faktisk til at sidde og tænke, ej, hvorfor optog jeg det ikke? Og nu når man sidder og spiller det, så indser man også lidt, hvorfor det er, jeg normalt ikke optager sådan som det her. Hold kæft, man bruger meget tid på det. Det er altså også fedt, altså. Det er jo fedt. Det er et fedt spil. Okay, så prøver vi at lægge den her. 10 ud. Så bygger vi den. Sådan, så vi kan sætte to constructor ind i hinanden. Så hvis vi sætter en. Altså, så skal jeg så lave 16. Så kommer der til at være lidt mindre kapacitet, men det er okay. Det vil gøre det lidt mindre fyldt. Så hvis nu vi sætter den ene her. Det der, det burde jeg godt kunne sætte en merger på, eller kan jeg ikke? Det kan jeg lige præcis ikke, så den står lige præcis forkert. Godt, så hvis vi sætter mergeren. Sådan der, kan jeg så godt ligge en væg der, uden at man så ikke kan se den. Det er også noget, der er nice, det er, der er kommet soft clearance, sådan så man faktisk har mulighed for at bygge ting, der står inde i andre ting. Det er rigtig, rigtig dejligt, de har gjort det, fordi det giver bare nogle nye muligheder for at, altså både for at lave lort, for den sags skyld, men også bare, ja, for at stille ting på måder, man ellers aldrig ville kunne gøre. Okay, så 3, 4, 5. Oh. 6. 7. Og den sidste, nummer 8, sådan der. Så stiller vi dem her. Fordi jeg kan godt se, at min idé om at lave 3 separate bygninger nok er en lille bitte smule cray-cray, og nok bliver lidt lidt for grimt. Er det ikke for grimt faktisk, kun også bare for stort. Altså, det kommer til at fylde helvede. Jeg kunne selvfølgelig også bare lave den her til en stor en, og så bare lave 3 etager. Altså, det er også en mulighed at bare stille 3 oven på hinanden. Nu kan vi i hvert fald køre en splitter på her. Og så nok nu tænker, okay Robin, men er der så nok kapacitet i det her? Det er det, der lige præcis. Jeg dør cola her. Det der helt lige præcis er ideen med at gøre det på den her måde her, det er så at hvis man fylder et enkelt Mark 5 bånd på den her, så skulle den så kunne udnytte Mark 5 båndet fuldt ud. Altså så man ligesom kan bare, ja, køre det direkte ind og bruge den fulde kapacitet. Det var det, der var ideen med den her.
Sådan der, mand. Oh my god, de der fucking artifacts der. Jeg kan godt lide, at de stadig har de der artifacts egentlig. De hedder stadigvæk work in progress. Nu kan man så sige, det er ikke fordi det spil her er det spil, der går, at det går hurtigst med at få lavet ting. Men ja. Godt. Så alle de her, de skal så lave concrete. Og de, I skal se, de laver også kun 15, så... Oh my god, luk nu. Jeg gider ikke harveste. Jeg gider ikke samle alien-artefakter op, som der er ubrugelige og ikke kan bruges til noget som helst, altså de er værdiløse. Godt. Så har vi dem, og så skal vi nok lige supe nogle flere på her, sådan der. Så sætter vi den bare lige præcis sådan, så den sidder fint. Ja, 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 sådan der, mand. Mm. Og nu fik jeg nok ikke forklaret, hvad soft clearance det var. Det er egentlig, altså nu ved jeg godt, man kan, med soft clearance kan man lave nogle ting, der er totalt hul i hovedet. Altså prøv at se, jeg kan gøre sådan her. Så kan jeg bogstaveligt talt lave et bælte ind igennem en maskine. Det er sådan lidt, altså det, den del er lidt nederen, fordi det ser jo altså sygt grimt ud. Det er jo altså grimmere end grimt. Men en ting, der dog er rigtig nice, der er kommet med det, det er jo så også, at du ved, godt kan have en... Før, der kunne du ikke have et conveyor belt kørende, for eksempel like her, så ville du ikke have conveyor belt kørende her. Og det er jo sådan et, hvorfor egentlig ikke? Det ligner jo ikke rigtigt, det ryger ind i. Men det kan du nu, og sådan noget ude i siderne her, og sådan nogle ting, hvor man ellers normalt tænkte, fylder det der virkelig? Er det virkelig et problem, at jeg bygger noget der? Og det kan man nu. Så her, mand. Mm. Ja, du er fint med dig, du. Så det er en af de nice features. Det eneste er, at man så kan sige, det er, at det ligger så også rigtig meget op til at lave spaghetti. Ligesom jeg lavede i starten, fordi det rent faktisk... Du ved, man... Det at lave spaghetti nu er sygt nemt. Altså, det er easy mode at bare lave spaghetti lige nu. Altså, det kan du nemt gøre nu. Så det er så også det eneste, der er lidt farligt ved det, at det er meget fristende at stille ting op bare lynhurtigt og bare gøre det psykopat grimt. Godt. Vi kan sætte nogle power poles op, og jeg tænker bare at sætte nogle Mark 2'er. Fordi så kan vi connecte meget mere på en enkling. Hvad nu, det var... Vi sætter lige det powerpole Mark 2, vi sætter. Sådan her, så sætter vi en powerpole. Og så skal de altså på strøm. Og så spørgsmålet er, om det her concrete værk her egentlig bare skal have 2 etager. Jeg tror faktisk, det vil give rimelig god mening med 2 etager på det her. Og det vil se rigtig, rigtig fint ud, at man bare har det. Så bliver den bliver høj og fin. Godt, så har alle de her faktisk, skulle de være connected alle sammen. Ja, den har også nok. Og så skal der faktisk bare noget hvad hedder, limestone til. Så skal limestone så bare komme ind herover eventuelt. Og så ved jeg ikke, om vi skal splitte det op i flere dele. Vi kunne altid lige gøre sådan her. At vi laver 2 elementer her. Og så gør vi sådan, så at det hele går ind i nogle industrial container. Alt vores limestone. Oh my god, den er selvfølgelig højere end den anden. Står den ikke lavere nede? Ah. Nå, det er fordi den der, jeg har ikke lige set. Igen den der dumme bakke der. Ja. Det kan vi jo så ikke rigtig gøre så pænt. Vi kan jo selvfølgelig altid bare gøre lidt højere her. Så må den del bare være lidt højere oppe. Det kan måske også godt give lidt pynt, I guess.
Okay, så hvis nu vi sætter en... nu prøver vi lige en ting her. Nu sætter vi en foundation, der er to høj, og en, der er to høj. Og så kører vi nogle enere på her. Sådan der. Så en lille smule højere, men det der, det burde stadigvæk godt kunne lade sig gøre at få et bånd derned. Og så sætter vi to industrial storage, og så sætter vi dem eventuelt lige her. Lige ser sådan. Det kan det der. 1, 2. Så kanten. 1, 2. Det var der overhovedet ikke det samme sted, de lige blev sat, de der to der. Sådan der. Og så kan vi jo... lad os gøre det her. Ja, det kan det. Prøv lige at se det der. Det er fandme, det er smukt. Fordi så sætter vi en... en merger, tænker jeg. En merger her. Fordi så kan vi så bagefter spytte det ned i der. Ja, ja. Jeg ved ikke lige helt, hvad min idé med det her er, for at være ærlig lige nu. Men vi går i hvert fald over og henter noget, noget af vores limestone. Oh my god, guys. Jeg har lige stået og lavet alt muligt fis, ikke? Og så indser jeg bagefter nu her, efter jeg har stået og lavet alt muligt fis, at der er fucking en limestone, vi ikke har brugt herover. Så herover ligger der faktisk en helt limestone node, vi slet ikke har haft taget af endnu. Så det er mere... Der er lige det, jeg går og mangler, og det, vi sætter den bare op, sådan her i starten. Fordi det, vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer til at sætte tog op. Og de tog kommer så til selvfølgelig at gå igennem alle stationerne, og så bare hente det hele. Men jeg tror lidt, der er en drøm om fra Gex's side af, om det bliver noget... et tognetværk, hvor alle togene på en eller anden måde kan køre til enhver station, hvor end det er, de kommer fra. Og det forpligter jo selvfølgelig lige lidt i forhold til, at så kan man jo ikke bare... så skal jeg nok ikke begynde at sætte alt muligt ned nu. Så sætter vi noget power derned. Det eneste lidt træls, det er at tænke på, at jeg sidder og sætter power ned lige nu, fordi... Nej, bogstaveligt talt, lige så snart det er, at du har en togskin, så har du power. Godt. Så skal der faktisk bare power på det her. Og så mangler det selvfølgelig lidt pænhed. Det mangler noget skal, og så tænker jeg også lidt, det kunne være nice, hvis den havde tre lag, sådan så at virkelig kunne blive udnyttet. Der er bare ingen, der har... Og ingen har strøm her. Nakker vi lige sådan en eller anden. Så vil... det der vil sgu gerne kunne tage et helt bånd af det. Så kan vi jo altid lige, du ved... Bare lige gøre det... Sådan en concrete wall måske eller sådan noget. Det eneste, der mangler... Vi mangler nogle mere dekorative... blokke til det her. Men det er det, vi har lige nu. Oh yes. Så. Og så begynder vi allerede indkapslet stille og roligt, så tænker jeg faktisk lidt, at den her nok skal have et ekstra lag i toppen eventuelt. Sådan så, at ja, at man kan både få, at der ligesom er to lag, der kan lave tingene. Så herover der skulle vores output gerne komme ud, og der kunne det måske også være fint igen, at der er en industrial storage, som der så er hele outputtet for det hele. Og så kan den næste, den anden, det der kommer ovenpå, det kan så ryge ned i toppen. Godt, så spørgsmålet er, det så fordi den ikke virker lige nu, eller siden der ikke kommer noget? Det er den forkerte sted, jeg har proppet en på. Den skal ikke på der.
Det er forkert, Robin. Det... Skal en merger på her, i stedet for. Sådan der. Så sætter den her lige her. Den vender forkert, mergeren. Det er det helt forfærdeligt ved at spille sådan nogle spil som det her, ikke? Jeg har optaget sådan alligevel, den her video er alligevel blevet godt lang, ikke? Og jeg har ikke opnået en skid. Jeg har kun vist det lidt af det, vi har lavet, og så har jeg lavet det her. Altså, det er det, vi har lavet. Lad os se, prøv at se, hvis jeg sætter en foundation på her. Ja, så går det stadigvæk, så den skal stadig være en højere, før det ligesom giver mening. Så kan vi selvfølgelig altid erstatte væggen her og gøre dem pænere. Men så vil det være herovre, at man så får sit, at man henter outputtet fra brikken her. Så det vil være her, at man så henter output. Og så ved jeg ikke, om det bare skal være nogle af de her conveyor walls eventuelt. Så kan vi altid lige lave nogle af de her. Der er lidt forskellige vægdesigns, sådan noget, der man kan lave. Sådan her. Fordi så er der i hvert fald en fabrik nu, der spytter en masse concrete ud, og så skal der så en etage mere på alt det her. Og den etage skal så selvfølgelig have et ekstra lag af dem her. Sådan, så det virkelig bare kan gå agurk. Og jeg kan også godt se, hvor meget hurtigere det hele går nu, når man kan det her med soup. Det er sygt nice. Og så skal der selvfølgelig også en catwalk, så man går op og sådan noget der. Sådan rigtig lækkert. Og den øverste behøver jo ikke at være så stor, den kan jo være lidt mindre deroppe. Det kunne faktisk også være rigtig nice, sådan så at det ikke bliver samme størrelse nødvendigvis. Ja. Så heroppe, så laver man det samme igen. Men heroppe, der kan man så gøre den lidt mindre hen ad vejen. Der behøver sådan ikke være nær så lang, eventuelt. Og så kan man igen også pynte med væggen og sådan gøre den lidt sejere. I stedet for allesammen at gøre dem allesammen den her farve her. Igen, man kan godt se, at jeg er ikke lige den der mest arkitektoniske arkitekttype her. Tænker lidt, så kunne det være fedt nok, at de her vægge her så også går rundt om her. Sådan noget i den her stil her. Så har vi sådan nogle rampevægge her. Så hvis vi bygger den der, sådan en der. Så det er jo, ja, det. Var det ikke noget med, at vi kan bygge halve vægge eller sådan noget også? Det kan jeg ikke huske, om det var noget, der var kommet. Sådan, så vi kan bygge en 1 meters væg. Det skal vi næsten lige have, fordi det her, den er ikke. Det de skal jo gerne mødes, dem her. Så hvis vi bygger sådan 2 1 meter vægge her. To der, og så en enkel normal, og så nogle rain walls. Det eneste er, det er faktisk... Nu når jeg gør det der ikke, jeg tror faktisk ærligt talt det andet der, nu når jeg ser det der over igen, det er faktisk egentlig bliver pænt nok, at tingene ligesom hænger sammen på den måde der.
Fordi så kan vi bagefter bruge en tilted wall. Oh, det er ikke en. Jeg vil ellers lige sige, fordi om det var en ligesom et tag. Fordi der er nemlig også under architecture, der er roofs. Det synes jeg kunne være lidt seje, hvis vi gør sådan her. Så får vi nu et tag her. Så herover der kan vi sætte faktisk. Så tager den her lige et step ned mere her. Sådan her. Ej, det ser godt ud det her. Og så kommer det til at være en nogle conveyor walls herinde. Og så kan vi lige sætte nogle basic walls, som der er kun en høj. Se. Tre er lige præcis fint der. Sådan her. Det ser da ikke tosset ud, det her. Det kan jeg godt lide, det her. Det ser da allerede bedre ud, det der. Og så skal den jo selvfølgelig være lidt højere, så kommer der sådan en tag på og sådan noget. Og så kommer der lidt pynt udenpå, og så skal vi også sørge for, at, at der ligesom er nogle pillars eller sådan noget, sådan, så det faktisk, du ved, ligner, der kan være noget, så kan vi eventuelt altid give det lidt pynt her. Der er sådan nogle metal beams og sådan noget. Vi har fået nogle flotte. Sådan nogle metal beams her og sådan noget der, vil virkelig kunne pynte på det. Det skal jeg helt klart også pille ved. Og så ideen var, så kan den ligesom, så kan den stoppe op der. Det bliver godt, det bliver godt. Og så kan vi også lige spørge, så kan vi have sådan support piller her. Sådan noget der, jeg synes bare, det gør så meget, ikke at lade bygninger flyve på den måde her. Jeg synes altid, at det er så synd, når folk de bare laver bygninger i sådan noget Satisfactory. Og så bare lade det flyve. Jeg ved godt, det er jo en del af spillet, at man kan det. Men jeg synes bare, at det her, det gør bare noget, at bygningen faktisk står på noget, ikke? Altså, der er noget, der holder det oppe. Det er ikke bare magi, som der holder tingene sammen. Jeg synes faktisk, den der bagende der, den er faktisk blevet ret fed ellers. Kan man ikke lave et eller andet ekstra på den, der lige sådan. Kan man ikke lave sådan noget, der er det her steel frame? Et eller andet af de der pillars eller sådan noget der måske kunne. De der beams? Den kan ikke gå opad. Så skal det være de der concrete pillar. Hvis man sætter dem sådan her, ikke? Hvis man gør sådan her, så kan man tage en måske sådan en sådan metal pillar her. Så kan man jo sætte den her på. Sådan der. Når den stiler, ikke, så har det sådan lidt pynt på siden også. Kan man så også bare sådan, lad gøre sådan her. Okay, den er lige lidt for høj der, for det er faktisk ikke en dårlig idé det der. Så hvis jeg sætter den, i stedet for sætter den. De skal sidde på hinanden sådan der, okay. Det er faktisk fedt der. Man kan gøre det. Det er ærgerligt, at man ikke kan have de der pillars der, så de faktisk er, det der, det burde faktisk ikke være de der. Det der kan jo så bagefter nu være, sådan nogle der.
De der fundamenter, ikke? Det kører vi bare ned i jorden. Det ser sgu da meget nice ud. Det pynter da lidt, det der. Kan jeg ikke lige... Den linje her, der er her, den er ikke særlig pæn. Sådan lige sådan der. Skjul lige linjen. Åh ja, anyway guys. Ved I hvad, jeg vil sige rigtig mange tak for at se med i den her omgang her. Og som sagt, det er både mig, Promic og Gex, der sidder inde på den her server her. Og jeg ved, at både Promic og Gex, de har faktisk streamet ret tit fra den. Så hvis det er noget, I er interesseret i, så sidder de jo tit på Twitch og streamer. Jeg har selvfølgelig også selv tænkt på, om jeg burde begynde at streame også herindefra. Det burde jeg sandsynligvis nok gøre. Det vil nok ikke være verdens dummeste idé, hvis jeg gjorde det. Det må jeg selvfølgelig altid godt sige, hvis I synes, det er noget, jeg burde gøre. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke vil. Jeg er bare altid så pisse dårlig til at begynde at streame. Det er virkelig min sådan issue, der jeg er fucking dårlig til at begynde. Og så når jeg først går i gang, så kan jeg ikke stoppe. Og så lige pludselig, så ender jeg altid med bare at have et eller andet. Så får man travlt en uge. Så har man bare en uge, hvor man er travlt. Eller to uger, hvor man er travlt eller sådan noget, ikke? Og så begynder man bare at fundere lidt med, nej, men det kan da være lige meget. Nu har jeg jo alligevel ikke streamet et stykke tid, og så ender man med at stoppe med at streame igen. Det er pis nederen. Det er mega dumt. Så det er sådan lidt en ting, jeg kommer til altid at gøre. Comply. Yes. Ja, for jeg kan allerede godt mærke nu, at jeg allerede sidder i gang med næsten at sidde og streame for mig selv lige nu. Altså, jeg sidder jo allerede her og nørder. Den der måtte faktisk godt... Hvis nu man kunne sætte den her metal beam heroppe i stedet for. Oh my god, jeg helt sådan skal gå rundt om fucking... Ved I hvad, folkens, jeg vil sige? Jeg vil sige rigtig mange tak for det bare, at I så med i den her omgang her. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt, og hvis I som sagt gerne vil se mere af det, så husk at lægge et stort like. Baby, jeg vil sige rigtig mange tak for at smide derude, og ja, se jer.